Han har i hvert fald ikke tænkt sig at lade være med at gå fremad i Brantley. Styrer svenskeren der, ikke? Prøv at slår flere kombinationer med højre hånd. Op og kort og så til hovedet bagefter, ikke? Ja. Om hvem tilskuerne holder med her i Aarhus. Eller hvem vi holder med for den sags skyld her ved kommentatorbordet foreløbig er stillingen altså 3-1 mod svenskerne. Så Brian Brantley kan altså sikre den danske sejr, hvis han vinder det her opgør. Samlet danske sejr. Det her. Ja, han er god til at passe på sig selv, svenskeren. Ja, han tager en træf, han fik lige 2 hårde træffer der, men han har også afleveret nogle gode. Ja. Ja, men som du sagde, Ejgil, hvor længe kan han holde til det? Han ser ud som om, han er ved at... Ja, ikke at gå ned, men han kan godt mærke det nu. Jamen, det er klart ikke. Men Svensson gør det godt, når han kommer ind, når han føler sig trængt. Og i tårnet, så blokerer han bare. Så blokerer. En halv skridt tilbage tager Svensson og prøver at komme ind med højre igen. Så tager han slår 2-3 gange Svensson, så tager han en pause. Han ved godt, at han kan ikke blive ved at slå. Så vil han miste sidst. Det er en udmærket omgang igen af Brantley. Koncentrationen, inden vi skal ud og have fundet ud af, hvem der er den bedste bokser af Brian Brantley og Thomas Carlson. Brian Brantley, der var meget skuffet over at blive vraget til VM tidligere, og er helt vild efter at vise noget på landsholdet. Og der ligger jo det EM forude. Er det noget, han bør gå efter, synes du, Ejgil? Helt afgjort. Det bør han gøre. Og der har vi den sidste... Altså, de bliver udtaget efter landskampen, vi har den 19. i Vejle den 19. december mod Nigeria. Og det indtryk, han efterlader i sådan en kamp som den her, det tæller selvfølgelig også med. Alt tæller, når man skal... Ellers var jeg bare at tage et helt hold med dernede. Det gør man jo ikke. Man tager dem, der er bedst kvalificeret. Han holder i hvert fald, hvad han lovede i interviewet op til kampen. Brian Brantley, han stormer fremad. Det er ret at se så aggressiv en bokser, faktisk. Han har så også op mod en dygtig svensker. Ja, det skal vi ikke glemme. Og Ejgil, ved du, hvem fører den kamp her? Inden vi gik ud til anden runde, der fører svensker. Jeg prøver lige at se, hvordan han nærmest kamikaze-agtig bokser mod en mand, der er... Ja, det virker nærmest som om svenskerne er 1 meter højere. Prøv at se her. Men han bliver ret meget selv også nu. Ja, det gør han. Svenskerne blokerer jo skylden. Ja. Ja, men jeg lader mig selvfølgelig rive lidt med, at han går så meget fremad i Brantley, men ingen tvivl om, at svenskerne får de nok de klogeste træffer ind, men Brantley giver altså publikumsklare forskellingen. Og hør, hvordan de lever med. Det er jo det, der er charmen, det er det, der er vigtigt, det er at få folk med. Men jeg ser det ligesom ud fra en træners synspunkt også. Ja. Og ser, hvad Brantley han viser, og hvad den anden han rammer, ikke? Brantley skulle have været på plakaten allerede til vores første fredagsboksestævne her på Viasat Sport for et par uger siden. Men så fik han en næseskade under træning, og næsen er først lige blevet sat på plads for ikke så længe siden, så nu skulle det altså være i orden. Han passer i hvert fald ikke overdrevet meget på den. Brantley går fremad hele tiden. Jeg får lidt mærke til svenskeren, når han står 2-3 gange, og så blokerer han. Og der er Brantley ikke snu nok til at få ham åbnet. Prøver dybt her, Brantley. Spørgsmålet er, om hans eget høje tempo også trækker lidt søm ud hos ham selv. Ja, det kan også se sådan ud nu. Ja, det er svært at vurdere, Ejgil, men altså, du ligner en, der lidt tror på, at det er svensk føring i øjeblikket. Ja, det tror jeg faktisk stadigvæk på. Svenskeren gør det altså godt. Han scorer mest i de der serier. Det er rigtigt, at Brantley kaster sig over og slår nogle ting, men det er ikke kontrolleret nok. Hvordan han ligesom blokerer, træder en halv skridt tilbage, kommer 2-3 gange og rammer. Kan Brantley stoppe ham? Det er ikke... Alt kan jo stoppe så også, hvis man rammer ind med nogle af de sving der. Men altså... Spændende bliver 4. runde, det må vi sige. Det må vi sige, ja. Men ja, der er en af de serier, du netop lige fortalte om, Ejgil, hvor svenskeren han altså fortsat et par træffer ind. Det må vi sige.
Men Brantley, det er altså dejligt at se en mand, der vil så meget fremad som ham, vil ind og bestemme. Lad os lige høre Jean Smykker om hans boksers muligheder i 4. omgang. Brian Brantley er under pres her. Hvordan skal han vinde kampen? Han skal slå ham ud. Det er det eneste chance, han har. Det var ikke nogen grund til at snakke længere med Jean Smykker. Han skal simpelthen slå ham ud nu, Brian Brantley, og det har han selvfølgelig også fået at vide op i ringhjørnet. Og en Brian Brantley, der vil gå efter en knockdown eller en knockout, han er altid giftig. Så er det ligegyldigt, hvor høj svenskeren er. Jeg synes, vi skal rose svenskeren for... Jeg sidder Diana Vucelic og kigger med. Holder med Brantley, selvfølgelig. Han skal stoppe den svenske Brantley, hvis han kan have sejren her. Det er mere, man skal rose svenskerne også for at bevare hovedet koldt mod at have sådan en mand stående foran sig hele tiden. Ja, der var det lige før, der var en af dem, der ramte, gik rent ind, men jeg tror, han fik den pareret lidt. Ja, men han står bag tunge dobbeltparede svenskere, når han er både snu og god til at passe på sig selv. Der kan man se, hvor meget erfaring betyder, ikke? Ja. At man kan bokse ham rundt om. Han flytter sig bare rundt om hele tiden. Og så når han bliver lidt træt, så tager han lige en pause op med paraderne. Ja. Så får en lille pause, og så der står det rigtig så træt på ham. Der føler han sig egentlig sikker på ikke at blive ramt ordentligt. Helt sikkert. Det er selvfølgelig dejligt at være så god til at passe på sig selv, at man kan være det. Spørgsmålet er, om vi skal have en svensk reducering til 3-2 herinde. Vi skal ud i Bragerens sidste kamp. Halv minut, godt og vel, har han at gøre med Brantley. Nu skal vi altså snart have svenskerne i canvasen, hvis han skal vinde opgøret. Ja, det var en svensker. Det er jo også rutineret i stedet for at lade sig presse ud i tårnet, Agil. Jeg kan godt lide den svensker. Det må jeg sige, at det er selvfølgelig synd for Brantley, hvis han går ind og taber den kamp her, som det ser ud til. Men svenskerne så rose for hans måde at bokse på. Han tænker sig virkelig om, blokerer, rammer ind med nogle tæer. Han har de fleste punkter i den kamp. Det er et rigtig flot brag af et opgør, vi har vi har haft her mellem Brian Brantley og Thomas Carlson, altså den danske mester, som er op mod den tidligere todobbelte svenske mester, Thomas Carlson. Og det er altså formentlig da en svensk hånd, vi skal have løftet i vejret, hvis vi der har set rigtigt her ved kommentatorbordet. Ja, men sandt spændende det her. Altså en 2-3-reducering kan vi komme ud i, inden vi skal se opgøret i sværvægt mellem Bayram Alisen og Sture Engsjø. Og der er absolut ingen grund til at sappe væk. Vi skal se de tungeste bokser i aktion inden så længe. Dem, der slår hårdest. Det er en mand, der både var klog og boksede godt. Det gjorde de som en begge to. Det er godt. Dybt arbejde af Brantley. Men spørgsmålet er, om det er nok til at få sejren. Han ser lidt usikker ud, synes jeg, i betrækket Brian Brantley. Frederiksværk-bokseren. Han vandt en DM-semifinal helt forrygende. Ja, det var det også, da han vandt finalen, men vandt en DM-semifinal, efter han selv havde taget 3 tællinger. Han var ikke til tælling, men han var bagefter på point. Okay, så fik vi lige... Så stopper han den anden, modstanderen. Okay, så fik vi sat den helt på plads. Nu skal vi i hvert fald op og have afgørelsen. Ja, og den står jeg jo selvfølgelig med her. Desværre, man må sige, så fik Eigil Jørgensen ret med dommerstemmerne 3-0. Thomas Carlson. På flot, defensiv, snu og taktisk boksning vinder Thomas Carlson over Brian Brantley, og en skuffet Brian Brantley er på vej ud af ringen. Men her er der en mand, der ikke er skuffet endnu i hvert fald, og hvorfor skulle han også blive det? Bayram Alisen i klassen sværvægt skal op mod Sture Engsjø, den stærke smed. Skal vi se om lidt.